næste kombination lidt ned en gang. Og bare lige lægge skift lidt med en rolle med MR. Hvad hedder det? Ja, jeg så skifte volden. Hvad hedder det på norsk? Ja, bytte om, ja. Skifte om. Jamen, det er ligesom, synes jeg, det er vigtigt det der med, at de lige får mærker, hvordan. Altså, det er jo ligesom vi andre, vi køber en ny bil. Ja, ikke sant? Ja, ikke? Man skal sætte sig op og synes, okay. Ja, ja. Ja, det er fint, det der. Godt.